Vi kan vist godt blive enige om, at der er sket en helt vanvittig udvikling på arbejdsmarkedet de sidste mange år. Men det, der er interessant, det er jo så, hvordan det kommer til at påvirke jer som leder i fremtiden. Fordi vi bliver jo ved med at se den her teknologiske eksponentielle udvikling. Og det, alle de forandringer, vi ser, kommer jo til at stille nogle helt nye krav til jer som leder og jeres omstillingsparathed og jeres medarbejderes omstillingsparathed. Så når alle de her forandringer kommer, og alt det forudsigelige forsvinder, så er det, at I kan huske på det her med fremtidsforskning. For det, vi kan som fremtidsforskere, det er, at vi kan forudse fremtiden, hvis vi starter med at udelukke alt det, vi er usikre på. Og så er der også lige skal huske på, at de første mænd, der kom og sagde, jorden den er rund, hvad gjorde man med dem? Dem brændte man på bålet. Så det kan godt være, at borgerne og jeres medarbejdere er meget, meget utilfredse med nogle af de forandringer, I skal til at implementere i kommunen. Men så bare husk på, at det er den her kognitive dissonans i deres hjerner, der simpelthen ikke kan lide forandringen. Men en af de ting, der er rigtig vigtige for jer som leder i fremtiden med alle de her forandringer og den her kompleksitet, vi kommer til at se, det er, at I formår at lytte højere og se de uudtalte behov, både hos medarbejderne i kommunen, men også hos borgerne. På et tidspunkt arbejdede vi med et dansk bake-off-firma i Future Navigator. Og det her bake-off-firma, de lavede jo frysebrød, som de solgte til forbrugere, som så selv kunne bage det i deres ovne hjemme hos dem selv. Og den her virksomhed, den vil så gerne ind på det kinesiske marked. Og i den her proces, der spørger vi så, om de ikke vil invitere en kineser med til det, deres strategimøder. Og pudsigt nok, så er den her virksomhed sådan meget, ej, huha, det vil vi ikke. Det kan vi slet ikke. Vi får dem så overtalt til at invitere en kineser med til deres strategimøde. Og 2 timer ind i det her møde, der rækker kineseren her hånden op, så siger han, har I godt tænkt over, at der ikke er nogen kinesiske hjem, der har ovne? Og så sidder alle de her chefer så og tænker, ej, det havde de godt nok ikke lige set komme. Så det er jo rigtig, rigtig vigtigt det her med, at vi rent faktisk lytter til andre mennesker og kan se, hvad det er for nogle behov, vi kan dække for dem. For en af de ting, der bliver rigtig vigtige for jer som leder i fremtiden, det er den her driver, vi kalder, at vi går fra management til ledelse og followership. Management, det kender I godt, og det er rigtig, rigtig vigtigt, fordi det er den her daglige drift. Altså det er, at I får det hele til at hænge sammen på helt lavpraktisk plan. Men der er rigtig mange af de ledere, der har ledere til at stå på deres visitkort, der rent faktisk arbejder som manager i høj grad. Men det her med management, det er altså overflødigt i fremtiden, for det kommer til at handle om, det er leadership og ledelse. Og der er nogle amerikanske forskere, der har lavet en undersøgelse omkring, hvorvidt medarbejdere i virksomheder vil adlyde en lille robotchef, der udstak ordre. Og det interessante, det er så, at 75% af de her medarbejdere, de vil rent faktisk adlyde og lave nogle af de her røvkedelige opgaver, som den her robotboss udstak. Så det, der er vigtigt for jer i fremtiden som leder, det er, at I formår at skabe det her followership og skabe et meningsfyldt arbejde for medarbejderne og for borgerne også. Og followership, det handler i langt højere grad om autenticitet og visionært lederskab. Og rent faktisk at udstikke den her retning, når alt vi er sikre på, det er, at alt forandrer sig. Og det hænger også rigtig meget sammen med, at vi i fremtiden i langt højere grad vil snakke om mennesker som potentialer. Så vi siger, at vi går fra human resource til human potential. Og human resource, det kender jo godt den her industritankegang. Altså i gamle dage, der gik folk ind på fabrikken, når klokken den ringede. Og når de så gik på pension, så fik de meget symbolisk et ur i gave, fordi så havde de fået deres tid tilbage. Men det vi ser allerede nu, og specielt med de kommende generationer, der kommer ud i kommunen, det er, at de altså i langt højere grad tænder på et meningsfyldt arbejde. Så i fremtiden der er folk ikke bange for at dø, de er bange for ikke at have gjort en forskel for det lokale miljø, de arbejder og bor i. Vi snakker også om, at vi går fra human doings til human beings. Og human doings, det er de her maskiner, der hele tiden, åh, jeg skal lige, og når jeg lige har været nede ved Mona i økonomiafdelingen, så kan jeg være innovativ, og så kan jeg forholde mig til den her forandring, der kommer. Men det dur ikke, og det er bare ikke særlig holdbart. Så jeres opgave som ledere, det er, at I hjælper medarbejderne og borgerne til at forløse det her potentiale, der er i dem, og i langt højere grad blive human beings, og at alle er okay, præcis som de er. Og I skal også tænke på kommunen som det her forpligtende, dedikerede fællesskab. For i fremtiden, der er det rigtig, rigtig vigtigt for os at indgå i de her fællesskaber, hvor vi har nogle lange, konfliktfyldte, men sunde relationer til andre mennesker.
Så I kan tænke på kommunen som ikke som en bygning, man går op på, når man skal have noget borgerservice, men som et forpligtende fællesskab, et geografisk område, hvor jeg som menneske vælger at bosætte mig, fordi jeg gerne vil være en del af det her nærmiljø. Og I kan slå Caring Communities op, for det er rigtig, rigtig stort i udlandet. Og Caring Communities skal ud på at tænke på kommunen som måske lidt en gadefest, hvor alle skal være med, også herr Olsen, der er sådan lidt sær og bor nede på Dronning Møllevej, og som en gang imellem ringer op på kommunen og siger, min nabo, han skal til læge, vi ikke lige sørge for, at han kommer det. Hvor I så skal sige, herr Olsen, vi er alle sammen del af den her havefest, så det er også dit ansvar at hjælpe din nabo ned til lægen, fordi vi alle sammen er en del af det her fællesskab. Så jeg håber, I har rigtig meget mod på at skabe fremtidens kommune, for jeg er rigtig, rigtig sikker på, at I kan skabe noget fremtidig og fremtidssikret ledelse i Svendborg Kommune. Så rigtig, rigtig god fornøjelse.